Shit. Hej, så mødes vi endelig. Det er mig, der er direktør. Jeg skal holde det hemmeligt. Et firma har brug for en direktør for at være et firma. Jeg havde det bare ikke en skuespiller. Og det er lige præcis, hvad du har brug for. Hej, Anton. Direktøren for det hele. Er der nogen spørgsmål? Fortæl mig noget om, hvad det er, vores syster med i firmaet. IT. IT. Det er jo fuldstændig uigennemskueligt. Så er det jo godt, du er sådan en god skuespiller. Dårligt skuespil fra ende til ende. Som om, at jeg ikke kunne mærke, når en mand er liderlig på mig. Ja. Færre mandsjuvenister. Ja. Kisse, hvad laver du her? Du arbejder sgu da ikke i IT. I lige måde, kunne man måske sige. Personalturen til kulden, den bliver gennemført alligevel. Hvad siger man så? Hui. Yder. Mamelummert! Okay. Er det derfor? De kalder dig direktøren for det hele. Du er sgu til. Ja. Yeah.